man har kaldt Mølleåen for den danske industris vugge. Siden middelalderen lå møllerne tæt her, som perler på en snor. For i en tid, da man ikke kendte andre mekaniske kraftkilder end vind og vand, måtte man søge ud til åerne, når man arbejdede med tungt maskineri. Og aldrig var der vel mere gang i vandhjulene end i 1700-årene. I Brede drejede det sig om et kover- og messingværk, en helt lille fabriksby, der i århundredets slutning tilhørte Peter van Hemert, fabrikant og storkøbmand. Det var van Hemert, der i 1795 opførte den nye hovedbygning i Brede. Og takket være det forhold, at den i dag tilhører Nationalmuseet og er i stand sat i alle ender og kanter, så kan vi så at sige gå indenfor og besøge familien. Dette er havestuen med direkte udgang til haven. Man understregede den nære kontakt med naturen. Og til den ene side ligger selskabsstuen, hvor man samledes, når der var mange gæster. Og til den anden side et lille kabinet eller en salon, hvor vi kan forestille os, at husets damer har modtaget visitter og siddet og hyggesnakket. Det var alt sammen udtryk for en mand, som vidste nøjagtigt, hvordan livet skulle leves, når det skulle være rigt, storslået, smukt og bekvemt. Her var masser af plads, masser af luksus, masser af tjenestefolk. Alt i alt et vidnesbyrd om en velstand, som var karakteristisk for tiden. Den periode, som man kalder den florissante, den blomstrende handelstid. En gylden epoke i vores historie, eller måske snarere en forgyldt epoke. Og så var forgyldningen vel endda ret tynd. Man ser det ikke umiddelbart, men da van Hemert byggede dette prægtige herresæde, der skyldte han mere end en halv million rigsdaler bort. Og nogle få år senere gik han fallit. Det var en tid, da man tog chancen for at tjene den store formue, og måtte løbe risikoen for også at brække halsen. Fredensborg. Kan noget slot vel have et kønnere navn end dette? Det blev påbegyndt i året 1719 og indviet tre år senere, og som det hedder i datidens sirlige hofpoesi, da krig og orlovstid ved Gud en ende fik, blev Fredensborg opbygt i fred af Frederik. Kongen var altså Frederik den 4., og freden, det var afslutningen på den store nordiske krig, der formelt endte med fredstraktatens underskrivelse den 3. juli 1720. Fredensborg er det eneste af enevældens store monumentale slotsbyggerier, der er bevaret til vore dage, såvel i det ydre som i det indre. Det er også det eneste, der stadig anvendes som residensslot. Det er slot bygget til glæde, til sommerophold og til et afslappet liv på landet, for så vidt det nu engang var en enevældig konge tilladt overhovedet at slappe af. Tidens malere og billedhuggere dekorerede bygningerne og parken. Og den ferierende monark blev selv i disse omgivelser dagligt mindet om, at han var, som man sagde, drot af Nordens tvillingrige, altså Danmark og Norge. Det var Johannes Wiedewelt, der i 1766 udførte disse to symboltyngede monumenter for begge riger.
Men parkens mærkeligste, mest kapriciøse monument er dog nok Nordmandsdalen. Et væld af skulpturer, der blev fremstillet af billedhuggeren Gottfred Grund. En slags folkelivsmuseum over norske folketyper i karakteristiske egnsdragter. Ligesom Norges og Danmarks monumenterne udtrykker Nordmandsdalen samhørigheden med tvillingriget deroppe nordpå. Den samhørighed, som ikke mindst krigen havde understreget. Og en ting til forresten. En ny, en gryende og stadig voksende interesse for almindelige mennesker. For folket. Som sagerne stod ved afslutningen af den store nordiske krig, var det klart, at Sverige ikke længere udgjorde nogen umiddelbar trussel mod Danmark og Norge, og man kunne, efter 80 års krige og krigsforberedelser, endelig nedruste. Det vil sige, den kostbare og stående hær blev delvis afviklet. Flådemagten bevarede man i sit gamle omfang, for de skånske landskaber havde man jo ikke kunne generobre, og der lå et Kattegat mellem tvillingrigerne. Kun flåden kunne i nødsfald bygge en gyngende bro. Men lad os samtidig huske, at enevælden var kommet til magten for at redde Danmarks og Norges nationale overlevelsesmuligheder i en overordentlig vanskelig situation. I og med, at freden kom, kan man godt sige, at enevældens eksistensberettigelse bortfaldt. Medmindre den kunne finde en ny. Og derfor vil jeg også få at se, at her i 1700-årene indstiller den enevældige regering sig på nye signaler. Man indstiller sig på de stærke strømninger i tiden. De religiøse strømninger, som man kalder pietismen, og den modgående strøm, kunne man sige, som man kalder oplysningen eller rationalismen. Den første store talsmand for oplysningen herhjemme var Ludvig Holberg, historiker, professor, skønlitterær forfatter. Og endnu står der Gråbrødre Torv som en kulisse til en af Holbergs københavnerkomedier. Vi ved faktisk, at Holberg havde sin daglige gang her på pladsen, for her boede nemlig den bogtrykker, der plejede at udgive hans bøger. Og i fantasien kan vi jo ligefrem befolke torvet med hans figurer. Den indbilske, nagtige student Erasmus Montanus. Den fjollede fra Paris hjemvendte laps Jean de France. Den giftesyge gamle pebermø Magde Lone. Vi morer os stadig og gerne over Holbergs komedier. Jamen, tænk på, at det egentlig ikke er nogen selvfølge. For hvis vi nu tager litteraturen fra før Holbergs tid, fra 1500- og 1600-årene, så må vi for det første konstatere, at der er meget lidt af den, der er i brug, bortset fra nogle salmer. Og hvis man endelig læser den, så kan man ikke læse den uden ved siden af at have en stabel af forklarende noter. Hvorfor? Fordi datidens opfattelse principielt var religiøs. Det var Guds planer med mennesker, man tænkte på. Det var djævelens indgreb i historien. Man troede på hekseri. Man troede på overnaturlige fænomener. Holberg var i og for sig ikke irreligiøs, men han mente, at man kunne betragte menneskelivet og menneskene ud fra almindelig sund fornuft. Og at man kunne forandre tilværelsen også ud fra almindelig sund fornuft. Han ville, som han sagde med sine komedier, få folk til at le, og han ville få folk til at tænke. Holberg var videnskabsmand, ja. Men den slags havde også eksisteret før. Der havde været en Ole Rømer, der havde været en Tycho Brahe. Ja, men med videnskabsmændene sker der det i denne periode, som man har udtrykt det, at de går fra studerekammeret ud på gaden. De går ud og tager del i det almindelige samfundsliv. De sætter ting under debat for at bruge et nyere udtryk. Og det var blandt andet det, Holberg ville. Folk så virkelig hans komedier, de læste hans bøger. Han var ikke nogen stor original tænker, tværtimod. Hvad han havde at fortælle var hovedsageligt noget, han havde lært på sine rejser i ungdommen, i England, i Frankrig, i Italien. Men det var idéer, han spredte, da han kom hjem. Og derfor kan vi, når vi i dag læser Holbergs
komedier og hans essays og hvad han ellers skrev, danne os et indtryk af hans tid. Ikke bare set udefra, men også set indefra. Det var nemlig i 1700-årene, at man, om I så må sige, opfandt privatlivet. Det kan godt lyde som en hasarderet påstand, men kig engang lidt på denne lille lejlighed fra 1740'ernes København. I pillen rokokostil. Intim. Man ville vel næsten kalde den hyggelig. Indtil da havde man, i hvert fald overklassen eller de velstillede, for det er deres tilværelse, vi kender, levede livet så at sige på parade. Man levede i fuld offentlighed fra morgen til aften. Selv kongen spiste aldrig et måltid, uden at der var tilskuere til stede. Men det forandrede sig nu. Nu begyndte man ligesom at trække sig tilbage fra omverdenen. Man begyndte at unddrage sig sociale forpligtelser. Man begyndte også at leve mere elegant. Man drak ikke så meget mere. Ikke så meget øl. Ikke så meget brændevin. Nu begyndte man i stedet for, i hvert fald inden for borgerskabet, at drikke te, kaffe og chokolade. Og som Ludvig Holberg udtrykte det, så kunne vores hustruer og døtre nu gå på visitter den hele dag og dog komme ædru hjem. Det blev lidt af en modesag at modtage gæster i sit sovekammer. Og så kunne man sidde der ved toiletbordet, iført måske en let morgenkjole, og gøre sig i stand, mens man sludrede. Man frigjorde sig fra konventionerne, og hermed fulgte også en ny interesse for mennesket. Ikke længere bare som et socialt væsen, men som et individ, dets velbefindende. Disse omgivelser her er velegnede til at støtte det menneskelige velbefindende. Det er vel karakteristisk for Holberg, at når han i sine senere år skrev sine essays eller epistler, som han kaldte dem, så tog han ofte udgangspunkt i sine helt private følelser og fornemmelser. Han havde støj. Han kunne ikke udholde lyden af kirkeklokker. Og når vægterne råbte på gaden om natten, så vækkede de ham, for han sov dårligt. Hans helbred var i det hele taget ikke det allerbedste, har han betroet os. Denne optagethed af velbefindende, eller for Holbergs vedkommende, altså snarest det modsatte, går som en rød tråd gennem 1700-årene. Oplysningstiden, rationalismens, fornuftens tid. En tid, da man søger at fremme oplysning, men altså også velbefindende. Det var samtidig pietismens tid. Pietismen, denne religiøse strømning, som vi vel først og fremmest forbinder med Christian den 6. og hans dronning Sofie Magdalene. Dette kedelige kongepar, der byggede store slotte, men ikke anede, hvad de skulle bruge dem til, for det var forbudt at more sig. I stedet valgte de da bare at sidde til stads. Pietismen, ja, den var nu andet og mere end surhed og livsfjendskab. Så lad os opsøge den på et sted, hvor den har sat sine spor. I Nørup Kirke, nær ved Vejle. Omkring 1730 tilhørte denne kirke Gerhard Hansen de Lichtenberg, købmand fra Horsens og godsejer. Det var ham, der satte det morsomme spir på tårnet. Og går man indenfor i kirken, bliver man aldeles overvældet, for den er fyldt til bristepunktet med inventar i en overdådig senbarok stil, som for det meste skyldes en billedskærer fra Horsens. Han hed Jens Jensen. Meget kan man sige om det, men ufæstligt er det jo ikke. Og så er det alt sammen alligevel udtryk for pietisme. Det gælder ikke mindst de mange malerier, på dørene til stolestaderne, alle ledsaget med små moralske vers. Når sig verden mest ved glæde, døden tit er nær til stede. Her i verden mange ting giver hjertet tornesting. Gud på mit hårde hjerte slå, med ordets hammer bank derpå. Men hvad er pietisme i grunden?
egentlig en vækkelsesbevægelse, der udgik fra Tyskland i slutningen af 1600-årene, et oprør mod den strenge lutheranisme. Luther havde sagt, mennesket er fundamentalt syndigt og kan derfor intet opnå hos Gud, hverken nåde eller frelse. Det kan kun komme fra Gud. Rigtigt, sagde pietisterne. Men når mennesket virkelig har Guds nåde, har fået del i frelsen, så vil ingen synd længere berede mennesket nogen nydelse, og det vil derfor holde op med at synde af sig selv og begynde at handle som et godt kristent menneske. Man kan også sige, at pietismen var et følelsesmæssigt oprør, hvor rationalisterne sagde, at vi kan kun acceptere religionen, for så vidt den er i overensstemmelse med vores viden. Der sagde pietisterne, at vi kan kun acceptere religionen, hvis den tilfredsstiller vores følelser. I denne konflikt mellem tro, følelser og viden, som opstod i denne tid, der har vi oprindelsen til den samvittighedskonflikt, som har præget debatten omkring religion og kristendom lige siden. Men det vil altså igen sige, at pietismen og rationalismen, så forskellige de end var, begge repræsenterede et opgør med fortiden. Og en ting havde de yderligere til fælles, i det de nemlig gik ud fra det enkelte menneske, satte det enkelte menneske i centrum. Man vil forstå, at de gamle ortodoxe lutheranske præster ikke brød sig om dette. De beskyldte pietisterne for at være som bier, der havde honning i munden og en brød i rumpen. Pietisterne til gengæld havde ingen større respekt for præster. Man betragtede ikke deres teologiske lærdom som noget værd, for Gud kunne ikke forstås med hjernen, kun med hjertet. Det er også denne længsel efter mødet med Gud, Guds nærhed, Kristi nærhed. Helt naivt udtrykt her ved dette lille maleri, der viser Kristus, der står uden for Nørup Kirke. Og derfor denne hjertesymbolik, som går igen over alt i dekorationen her i kirken, og i de salmer, som Hans Adolf Brorson, den store pietistiske salmedigter, skrev, således når han skildrer det personlige møde med Kristus, her står vi nu i flok og rad om dig, vort skønne hjerteblad. Og når Brorson ligefrem kunne skrive, gik alle konger frem på rad i deres magt og vælde, de mægtede ej det mindste blad at sætte på nælle. Ja, så kunne dette jo godt lyde som oprørsk tale i et land, hvor man var vant til at betragte kongen som en lidt mindre udgave af vor herre. Og ikke desto mindre, så skulle der ske det, at den danske enevælde adopterede pietismen som et regeringssystem. Først Frederik den 4. og senere, og i endnu større udstrækning, hans søn Christian den 6. Det virker som en mesalliance. Og hvorfor? Jo, for som jeg sagde før, enevælden skulle have en eksistensberettigelse. Den havde reddet Danmark fra en national og militær katastrofe, men det var et overstået stadium. Der var ingen længere, der truede Danmarks selvstændighed. Og alligevel, en hvilken som helst regering, så autoritær den end er, må have en eksistensberettigelse, og nu satte man et nyt fremtidsmål. Enevælden ville forbedre samfundet. Forbedre samfundet, det ville rationalisterne jo også. Men der var nok mere sangbund for pietismen, i hvert fald i begyndelsen. Og unægteligt, hvis man ligefrem kunne afskaffe synden, så ville det jo være en væsentlig forbedring af samfundet. Så vidt nåede man ikke. Men der var en del praktiske mål, og det blev dog nået. Man oprettede vejsenhuse til opdragelse af forældreløse børn. Det var jo smukt. Man byggede landsbyskoler for, at bønderbørnene kunne lære at læse, først og fremmest Bibelen og deres katekismus. Og så oplevede den danske hedningemission sin første storhedstid. I forbindelse med den oversøiske ekspansion, som satte ind netop i denne tid, den oversøiske handel, det var i denne periode, man sendte Hans Egede til Grønland for at omvende grønlænderne til kristendommen, og i samme åndedrag oprettede man et handelskompagni, der skulle hjemtage isbjørne, skind og sælhuder, for man forenede gerne det gode med det udbytterige. I 1730 sendte man for første gang et dansk handelsskib, kronprins Christian, til Kina.
Rejsen varede halvandet år. Men den hjemtagende landing gav så stor fortjeneste, at det indbød til en fortsættelse. Man fik sit eget danske kontor, faktori hed det, i Canton, den eneste havn, der stod europæerne åben. Og år efter år hjemtog man te, silke, bomuldstøj, porcelæn. Ganske vist kun en eller i det højeste to ladninger om året, men alt i alt nok til at forsyne hele Østersøområdet med kinesisk luksus. Man oprettede Asiatisk Kompagni, et aktieselskab, vil vi kalde det, med hovedsæde i Strandgade på Christianshavn. Det ligner et adeligt palæ, men det er altså en kontorbygning. Og senere opførte man, for at få plads til varerne, også et pakhus som pendant i fineste københavnske barokstil. Men det er altså et pakhus. Fra Christian den 4. havde man arvet handelspladsen Trankebar i Indien. Siden havde man erhvervet tre små øer, St. Croix, St. Jan, St. Thomas i Vestindien, foruden nogle små pladser på Afrikas vestkyst, slavehandlerstationer, rent ud sagt. Så småt det hele var, de tre øer i Vestindien var sammenlagt ikke stort større end Møn, så dannede dette et ganske solidt grundlag for en verdenshandel. Slaverne så man ikke noget til i Danmark. De blev sendt til Amerika. Men man hjemtog for eksempel sukker fra Vestindien og andre, nå ja, kolonialvarer, altså varer fra kolonierne. Og pakhus efter pakhus skød op langs med Københavns Havn. De fleste af dem står her endnu. Indrettet til hoteller og ejerlejligheder. Det er vist det, man kalder miljø. Og bag havnens pakhuse voksede der et nyt København frem, Frederiksstaden, der i al sin fornemhed skulle blive et monument over det oldenborgske kongehus 500 års regeringsjubilæum. Midtpunktet var de fire adelige palæer, som ramme omkring Frederik den 5. rytterstatue, en gave fra Asiatisk Kompagni. Den blev dyrere, end man havde forudset, men kompagniet klarede sig trods overladningen. En af de familier, der tjente de store penge, hed Calmet. Den var indvandret, men tilhørte nu altså det københavnske handelspatriciat. Og som alle store og succesrige forretningsmænd, så drømte også Calmetterne om at blive godsejere og tilkøbte sig jordgodser på Møn. En søn af familien, Gérard Pierre Antoine, giftede sig med Lisa Iselin, datter af et af de andre københavnske handelsdynastier, og til ære og glæde for hende anlagde han en eremitage, et lystslot i en smuk park, og kaldte dette for Liselund. Liselund står endnu i dag som et fuldendt udtryk for 1700-årenes noget sværmeriske idealer. Det var den franske modefilosof Jean-Jacques Rousseau, der havde slået tonen an med sit berømte slagord, lad os vende tilbage til naturen, revenons à la nature. Man dyrkede landlivet ved det franske kongehof i Versailles, så hvorfor ikke også på Møn? Her er skyggefulde træer, små søer, vandløb, slyngede stier og bondehuse. Og man må se igennem fingre med, at stilen egentlig er mere kosmopolitisk end dansk. Det hele er anlagt med en så kunstfærdig sans for natur, at naturen selv ikke kunne have gjort det bare halvt så godt. Og vi forstår umiddelbart, at livet på landet var langt at foretrække for den mere hektiske tilværelse inde i byerne. Derfor står Liselund der også som et udtryk for en nyvagt interesse for landet. Og lad nu være, at det hele måske virker en smule koket og måske ovenikøbet en anelse krukket med disse stråtage og schweizerhytter, så var det trods alt mere end en modesag. Det var et udtryk for en nyvagt interesse. Ikke bare for landet, men også for de mennesker, der boede på landet, for bønderne og for alt det, der skete på landet i disse år.
landboreformerne. Ingen kan nægte, at den sjællandske bonde jo har en mørkhed i forstanden og en trævenhed i viljen, som fængsler ham til vaner og fordomme, gør ham ukyndig om sit sande vel, efterladende til sine pligter og sit arbejde, nisk over for de nærværende små, men kortsynet imod alle tilkommende fordele. Ja, sådan kunne man omkring 1750 skrive om danske bønder. Tonen og tankegangen forekommer vel også i og for sig bekendt. Det er omtrent sådan, man har kunnet udtrykke sig om for eksempel nære ned til vor tid, dovne, mistroiske, karakterløse, ude af stand til at styre sig selv. 1700-årene var stavnsbåndets og fæstebåndens tidsalder. Han ejede ikke sin gård til ejendom. Han havde den i fæste af herremanden, og han skulle til gengæld yde landgilde, afgifter og ikke mindst hoveri. Det vil sige tvangsarbejde en eller flere dage om ugen på herregårdens mark. Og han var, fra han var 4 år til han fyldte 40, bundet til stavnen og kunne ikke rejse, hvorhen han ville. Bondesamfundet var konservativt. Bønderne levede, som i vikingetiden og middelalderen, stadig i sluttede landsbyer, omgivet af marker og overdrev. Egentlig havde de tanker og idéer, der lå bag landboreformerne, været i vækst ganske længe. Folk med indsigt i sagerne opponerede mod den forestilling, at samfundets rigdom kun kunne forøges gennem byerhvervene, handel og håndværk. Bønderne, der overalt udgjorde det store befolkningsflertal, var at blive ansvarlige for selve fødevareproduktionen det vigtigste af alt. Og en virkelig forøgelse af samfundets velstand måtte derfor begynde på landet, så at sige ved jorden selv. Man kunne gå flere veje. Der var først og fremmest den rent tekniske. Man eksperimenterede med nye, lettere plovtyper, og man indførte, og det var ikke mindst vigtigt, dyrkningen af kartoflen. Man kunne rationalisere landbruget, sprænge det gamle, det træge landsbysamfund, udskifte jordene, som man sagde, så den enkelte bonde fik ansvaret for sin egen individuelle bedrift. Og endelig kunne man gribe ind i de sociale forhold, men det var nok det sværeste, for det forudsatte en absolut nytænkning. At bondens trævenhed, dovenskab, ikke bare var noget medfødt, noget naturligt, men noget menneskeskabt, noget, der kunne forandres, hvis hans livsbetingelser blev forandret. Det var som sagt tanker og idéer, der ikke var nye. Men lige pludselig kom de til gennembrud. Baggrunden var en ny regering. Enevælden var egentlig mod sin natur blevet ustabil. Kongen Christian 7. var sindssyg, og magten blev udsat som en vandrepokal til skiftende hofkammerillærer. Kongens stemmor Juliane Marie regerede konservativt og forsigtigt i en årrække under dække af sin egen søn, arve prins Frederik. Men så, i 1784, blev de begge skubbet til side ved et statskup, officielt ledet af den 16-årige kronprins Frederik, og med ham kom der endelig nye folk til. Den lollandske godsejer Christian Ditlev Frederik Reventlow, udenrigsminister Andreas Peter Bernstorff. Man gik i gang med et fuldstændig entydigt reformarbejde. Man ville så at sige revolutionere samfundet fra toppen. I 1788 blev stavnsbåndet ophævet. Man nedsatte kommissioner, de nedkom med en for kommissioner, ganske fantastisk hast med betænkninger, endnu før blækket var blevet tørt, var betænkningerne igen blevet til love. Reformerne væltede over hinanden, man udskiftede landsbyerne, man flyttede gårdene fra landsbyen ud på marken, gammelt overdrev blev opdyrket, vandhuller blev fyldt op, skovene, som kreaturerne havde fået lov til mere eller mindre at ødelægge, blev indhegnet og groet op igen. Det skete absolut ikke uden protester. Navnlig de jyske godsejere protesterede og erklærede, at dette ville ryste samfundet i dets grundvold. Men regeringen stod fast og havde en god støtte, navnlig i borgerskabet, der i disse år morede sig over karikaturer, der viste bunden, der vipper ridefoden op,
dette symbol på gamle tider tvang og undertrykkelse, der nu spræller hjælpeløst og ikke kan finde jordforbindelsen. Det helt åbenlyse og meget nærliggende formål med landboreformerne var naturligvis at forøge landbrugsproduktionen. Og det lykkedes også. Men jeg tror, det var nok så meget et spørgsmål om, jeg nær sagt, at dyrke nye mennesker. Det kommer til udtryk i de reformer inden for undervisningsvæsenet, som dels blev taget på privat initiativ og dels gennem regeringsindgreb. Der fandtes skoler i forvejen, købstædernes latinskoler, hvis formål først og fremmest var at uddanne studenter til Københavns Universitet. Og som jeg tidligere fortalte, havde pietisterne også taget initiativet til oprettelsen af en del landsbyskoler. Men det var først og fremmest godsejerne, der skulle oprette og drive disse skoler, og for at sige det rent ud, de stød sig ofte fra det. Derfor var det et nyt initiativ, der blev taget, da et par af landboreformernes mest fremtrædende mænd, nemlig Christian Ditlev Frederik Reventlow og hans bror Ludvig Reventlow, gav sig til at oprette en lang række landsbyskoler på deres godser, henholdsvis på Lolland og på Brahetrolleborg på Fyn. Denne skole her fra 1813 er en af de såkaldt Reventlowske skoler fra Lolland. Nye skoler, ja, men først og fremmest udtryk for en ny ånd. Man kasserede den gammeldags undervisning med dens mange udenanslærer og dens mange tæv og dens ensidige vægt på kristendomskundskab, og indførte i stedet for en skole, der lagde hovedvægten på de praktiske kundskaber. Det er i denne periode, man opfinder begrebet en realskole. Og yderligere så lod man sig inspirere endnu en gang af Jean-Jacques Rousseau. Det er sådan set ham, der stod bag det motto, som endnu i min skoletid stod ude på den lille tabel: lysten driver værket. Man lagde vægt ikke bare på kundskaberne, men også på karakteruddannelsen, og det er karakteristisk, at det er denne tid, man indfører gymnastikundervisningen i skolen. Og når Christian Ditlev Frederik Reventlow lod opføre skoler, så lagde han vægt på, at de blev bygget således, at eleverne, når de var på vej ind og ud fra undervisningen, passerede lærerens køkken, hvor lærerkonen formodes at sysle flittigt med potter og pander, således at eleverne kunne få indtryk af en god husmor på sin arbejdsplads. Læreren og lærerægteparret skulle altså ikke bare sørge for kundskabstilegnelsen, men også for, at eleverne havde gode forbilleder, havde idealer at leve op til. Og endelig i 1814 kom så skoleloven, eller rettere loven om undervisningspligt. Der blev den længst overlevende af alle reformtidens love. Den fungerede lige til 1958, det vil sige, at de fleste af os faktisk har nydt godt af den. Den tankegang, der ligger bag skoleloven og bag skolerne, er også den tankegang, der ligger bag landboreformerne som helhed. Et udtryk for en optimisme, der beherskede datiden, og som vi nok har lov til at misunde den lidt, og som vi trods mange skuffelser endnu i dag alligevel ikke vil give helt slip på. Udtryk for den tankegang, at når man behandler andre mennesker ordentligt, når man giver dem mulighed for at udvikle sig, styrke deres selvrespekt, så kan dette kun blive en lykke for alle. En tankegang, der jo også ligger bag frihedsstøtten, som kronprins Frederik kunne indvie i 1797, monumentet til minde om de store reformer. Udført af datidens mest fremtrædende billedhuggere og med digteren Thomas Thorups indskrift. Man opdyrkede mennesket. Man kultiverede det, ligesom man kultiverede jorden. Og når tidens største maler, Jens Juel, gengav motiver fra landet, malede han helst smilende, venlige landskaber, velopdyrkede og frugtbare, befolket med kultiverede mennesker,
der befinder sig godt. Arbejdet tynger tydeligvis ikke kunstneren i dette selvportræt. Det er snarere en fornøjelse. Og som den gode borger han er, har han taget sin kone med, og den gode kone ser beundrende på mandens værk og siger, hvor er du dygtig. Den gode borger, ja, det var netop idealet. Endnu Ludvig Holberg havde kunnet gøre sig lystig over den politiske kandestøber. Håndværkeren der, efter Holbergs mening med urette, bildte sig ind at have begreb om statens sager, hvad han naturligvis ikke havde. Men den gode borger ved 1700-årenes slutning udmærkede sig netop ved at have begreb om politik og tale med om tingene. Når regeringen kom i strid med de jyske godsejere og proprietærer om berettigelsen af landboreformerne, ja, så stod man naturligvis solidarisk med regeringen. Og da regeringen, dels fordi tidens idealer talte for det, og dels fordi der også var andre og måske nok så tungtvejende grunde, ophævede handlen med negerslaver, ja, så jublede man simpelthen. Man samledes på værtshuse, i private selskaber, i klubberne. Man dannede nye foreninger. Selskabet for efterslægten, selskabet for borgerdyden, alene navnet siger, hvad det drejede sig om. Man mødtes omkring punchebollen eller rødvinsflasken. Man sang drikkeviser, og under behagelige og afslappede former forbedrede man så verden. Man sang for eksempel, min doktor er en ærgerlig mand, han siger, du må drikke alt hvad du vil, undtagen vand, det ene duer ikke. Det var meget hyggeligt alt sammen, og oplysningen skred stadig fremad. Men så kom 1789 og udbruddet af den store franske revolution, og dermed kan vi roligt sige, at verdensuret var faldet i slag. Ekkoet blev også registreret i Danmark. Slagordene fængede også her. Frihed, lighed, broderskab. Det lød godt i hvert fald i de første år. Og tonen i klubberne og selskaberne blev skarpere. Vi registrerer det for eksempel i drikkeviserne. Nu synger man, min søn, om du vil i verden frem, så buk, eller endnu værre, at slyngler hæves til ærens top, at smiger mæskes og sandhed tækker, at rige æder de arme op, og dyden nøgen på gaden ligger, at tomme hjerne og gyldne stjerne forenes ofte, ja mere end gerne. Det ser man tit. Det var en helt anden tone. Ikke mindst forfatteren P.A. Heiberg vågede sig langt frem. Men nu slog regeringen tilbage. Angreb på systemet tålte man ikke. Heiberg blev landsforvist. Nå ja, men københavnerne kunne til gengæld trøste sig med, at det økonomisk set gik bedre end nogensinde. Og i midten af 1790'erne lod agent Erik Eriksen arkitekten C.F. Harsdorff opføre en ny gård ved Kongens Nytorv, endda med fritstående søjler på facaden. Han var søn af en borgmester i Odense, kom som ganske ung til København og blev medarbejder i handelshuset C.S. Black. Og var så heldig, at hans chef snart efter døde, så han kunne gifte sig med chefens enke og firmaet. Han blev uhyre velhavende. På et vist tidspunkt havde han personligt 13 skibe i søen. Desuden var han medlem af direktionen af Asiatisk Kompagni og af direktionen for Speciebanken, som var forløberen for Nationalbanken. Han var en virkelig gang ingeniør. Det fortælles om Eriksen, at han ikke mente, at han kunne få sin kalvekrøs, sit halsben, vasket godt nok i København, og derfor blev vasken sendt til London med sejlskib. Og netop i 1790'erne tjente han styrtende. Det skyldtes de store krige, som udbrød i Europa i kølvandet af den franske revolution. I dette lange opgør blev England Frankrigs hovedfjende. Og Englands hovedvåben var flåden, hvormed man var i stand til at afskære Frankrig fra al oversøisk handel. Og efterhånden som Frankrig erobrede sine nabolande, først og fremmest Holland, også stoppe den oversøiske hollandske handel. I denne situation kunne Danmark simpelthen ikke undgå at tjene penge, for Danmark var stadig neutralt, og man handlede ikke bare for egen regning. Man hjemtog mod en vis provision,
også hollandske varepartier. Det vil sige, man forfalskede skibspapirerne, udgav det for at være danske varer, for at bruge et moderne udtryk. Man anvendte Dannebrog som et bekvemmelighedsflag. Englænderne svarede igen ved at opbringe og visitere danske skibe, og hvis man konstaterede lusk i affæren, blev skibene og ladningen beslaglagt. Det var kort sagt en farlig politik, men profitten var også fed. I løbet af 1790'erne strammede situationen til, og den danske regering gik tøvende med til at lade de danske handelsskibe konvojere af danske krigsskibe. Man kunne forudse, at det før eller senere ville komme til et voldsomt sammenstød, og det skete også. I sommeren 1800 gik en dansk konvoj gennem den engelske kanal under ledelse af fregatten Freja. Chefen for Freja blev opfordret til at lade skibene visitere. Det nægtede han. Det kom til en kanonade. Freja måtte stryge, og 6 danske handelsskibe blev indbragt til engelsk havn. Dette var baggrunden for, at de neutrale østersøstater, Rusland, Sverige, Preussen og Danmark, indgik, hvad man kaldte et væbnet neutralitetsforbund til forsvar for sin neutrale handel. Denne udfordring kunne englænderne ikke sidde overhørig, for det ville betyde en indskrænkning af deres handlefrihed til søs, og i det meget tidlige forår 1801 sendte englænderne da en flåde mod Østersøen for at sprænge dette neutralitetsforbund. Den var under kommando af Lord Hyde Parker og Horatio Nelson. Det første mål for den engelske flåde var København. Den danske flåde var endnu ikke kampklar, men man havde anbragt en linje af blokskibe, som man kaldte det, det vil sige ikke tiltaklede, men dog bevæbnede skibe ud for København til at opfange det engelske angreb, og det kom til slaget på Reden den 2. april. Det blev en meget kort krig. Slaget begyndte om formiddagen og endte med dansk kapitulation om eftermiddagen. Allerede den følgende dag gik Nelson i land og førte forhandlinger med den danske regering, som lovede at udtræde af det væbnede neutralitetsforbund, som forresten allerede var ved at gå i opløsning af sig selv. Større konsekvenser fik slaget på Reden faktisk ikke. Men en ting bør nævnes, og det var stemningen i København. Den var meget højt oppe. Det var ligesom om man nu gennem en årrække havde været vidne til store begivenheder ude i Europa, uden at opleve noget selv. Og nu skete der endelig noget, og det vakte altså jubel. Folk strømmede ud til lange linje for at overvære slaget, og blandt de mange var den senere digter Adam Oehlenschläger. Da han sent om eftermiddagen var på vej hjem sammen med en ven, mødte han en ham ubekendt mand på gaden, som spurgte, hvordan det var gået, og Oehlenschläger gav en begejstret skildring af slaget, mens vennen stod og trak i ham. Og til sidst hviskede til ham, at man ikke var klar over, at han stod og talte med den mest berygtede bordelvært i København. Hvortil Oehlenschläger sagde, han værer, hvor han vil. I dag er vi alle danske og soldater. Og her har vi atter en af virkningerne af den franske revolution. Det er den militante patriotisme, nationalismen. Som sagt, slaget på Reden fik ingen større konsekvenser, og København og agent Eriksen fik endnu 6 gode år, hvor man kunne tjene penge, og Eriksen kunne flytte ind i sit fyrstelige palæ, omgivet af græske guder og gudinder. Men ude i Europa strammede situationen stadig til. Frankrig var nu under ledelse af kejser Napoleon, og beherskede det meste af det europæiske kontinent. Kejseren havde en afsluttet forbund med Rusland. England kæmpede nu med ryggen mod væggen. Og der hørte den engelske regering et forfærdeligt rygte. Det skulle senere vise sig, at det var et falsk rygte, men det vidste man ikke. Det hed sig, at den danske regering var ved at slutte forbund med Napoleon og ville stille den danske flåde til rådighed for kejseren. Den engelske regering handlede da i panik. Man stillede et ultimatum til den danske regering. Man krævede den danske flåde udleveret, enten ved at Danmark gik i forbund med England, eller ved at Danmark nægtede at indtræde i forbundet, der ville man tage flåden med magt.
Englændernes diplomatiske udspil var uklart, og den danske regering gjorde sig ikke store anstrengelser for at gennemskue det. Men det var ledsaget af en engelsk militær ekspedition til Sjælland. En engelsk hær gik i land. København kom under belejring, og alligevel kom bombardementet som en overraskelse. Folk søgte tilflugt, hvor de kunne komme afsted med det. I kældre, på trappegange, og ikke mindst her i Rundetårn, i det man anså tårnets tykke mure for at være bombesikre. En gang imellem skete det, at en bombe ramte tårnet, og der lød det, som om der blev slået på en vældig klokke. Bombardementet fortsatte gennem 3 nætter, men Københavns brandværn fungerede udmærket, og det lykkedes i det store og hele at begrænse skaderne. Så fulgte den tredje nat. Den skrækkeligste nat. Englænderne havde valgt det dengang kolossalt høje spir på Frue Kirke som skydemål, og det var især kvarteret her ud for Rundetårn, der modtog den største regn af bomber og raketter. Ud på natten satte en raket sig fast i spiret. Det brød i brand og stod som en kæmpe fakkel, der kunne ses langt ud over Sjælland. Kirkens klokkespil gik i gang af sig selv og spillede en begravelsesalme. Så kapitulerede København og gik ind på alle engelske betingelser. Alle skibe, der kunne sejle, blev udrustet og slæbt væk fra holmen. Alle skibe, der endnu stod som nybygninger på værftet, blev væltet og ødelagt. Der blev ikke efterladt andet end splinter. Københavnerne vendte tilbage til ruiner, en ødelagt hovedstad, en ødelagt handel, til dyrtid og til fattigdom, for nu var Danmark altså for alvor kommet i krig. Og da intet samarbejde var muligt med England, var man altså på Napoleons side. Efter bombardementet af København ophævede englænderne hurtigt besættelsen af Sjælland, for den engelske hær var i virkeligheden meget lille, og der var hårdt brug for den andre steder, det vil sige navnlig i Spanien. Men et sted i Danmark satte englænderne sig for alvor fast, nemlig på Anholt. Det var fyret, der interesserede dem. Det alvorligste, man fra dansk side kunne gøre for at genere englænderne, det var faktisk at slukke fyrene i de danske farvande, så de engelske krigsskibe løb på grund. Og derfor var det nødvendigt for englænderne at besætte Anholt, for i det mindste at holde Anholt fyr i gang. En landgangsstyrke på ikke mindre end 500 mand blev placeret her på øen, og man befæstede fyret, man kaldte fæstningen Fort York, og i en årrække hed så Anholt ovenikøbet His Majesty's Ship Anholt, eftersom det nu engang var marinen og ikke hæren, der havde besat øen. Man ville fra dansk side gerne generobre Anholt, og i foråret 1811 indledte man da en landgangsmanøvre. Man landsatte ved hjælp af nogle kanonbåde en ganske stor styrke, som skulle marchere frem over øen, samtidig med at kanonbådene støttede angrebet fra søsiden. Men alting udviklede sig til en katastrofe. Nogle mindre engelske krigsskibe kom befæstningen til hjælp. De engagerede kanonbådene, og soldaterne, der kom marcherende, ja, de vagede igennem dyb sand. De var medtaget af træthed og af tørst. Og da de endelig nåede frem til fyret, var de ikke i stand til at gennemføre et stormløb. Tværtimod, de blev mødt af en morderisk ild, der fejede soldaterne ned. Som en af officererne bagefter skrev i en rapport til kongen, skarevis faldt deres majestæts tapre tropper. Det var enden på affæren. Man var altså ikke engang i stand til at fastholde det danske herredømme på Anholt. Og længere oppe nordpå i Norge,
Der smuldrede regeringsmagten, så at sige, fra dag til dag. I Danmark var der mangel, og der var dyrtid. Men i Norge var der hungersnød. Dette var baggrunden for begivenhederne, der indtraf i Norge i disse år. Og som ikke mindst fik en stærkt religiøs karakter. Hans Nielsen var en bondekarl, der stammede fra gården Hauge, og derfor plejer man at kalde ham Hans Nielsen Hauge. En dag, da han gik og pløjede, fik han ganske pludseligt en åbenbaring om, at han skulle føre det norske folk til Gud. Og i 1796 påbegyndte han da en virksomhed som forfatter og lægprædikant med meget stor medgang. Han vendte sig med vrede og bitterhed mod præsterne, og hvem han sagde, de havde gået i satans synagoge. Det, som Hans Nielsen Hauge giver udtryk for, er vel i virkeligheden en pietistisk reaktion. Rationalismen, fornuftsstyrkelsen, havde altid været et privilegium for overklassen og for bybefolkningen. Men landbefolkningen ønskede at høre Guds ord, og i løbet af få år havde Hauge samlet en tilhængerskare, som i hvert fald skulle tælles i 10.000'er, fordelt over hele landet. De kaldte sig vennerne. Det fortælles om Hauge, at når han vandrede fra by til by, var han altid omgivet af en hel skare af mennesker, som talte og talte og talte med ham. I vore dage ville den slags virke ret uskyldigt, men i et enevældigt samfund betragtede man det som noget, der grænsede til oprør. Så Hauge vandrede så at sige ind og ud af de norske arresthuse. Og endelig i 1804 blev han i Christiania i Oslo sat under formel anklage for oprør og igennem 10 år holdt i arrest i dette hus, han boede oppe på første sal. Og når det trak så længe ud, så var det nok fordi, man forsøgte ligesom at kvæle haugianismen langsomt ved at trække og trække sagen. Det mislykkedes, og endelig i 1814 fik Hauge, som på det tidspunkt var en fysisk og psykisk nedbrudt mand, sin dom. 1000 rigsdaler i bøde. Bevares, det var en slags penge dengang, men det var dog en latterlig udgang på en retssag, der havde krævet 10 års varetægtsfængsel. Men i 1814 var der til gengæld også sket store ting i Norge. Haugianernes voksende indflydelse i Norge var ikke mindst et symptom på den følelse af forladthed, der prægede landet. Og for at reparere på denne situation, besluttede den danske regering at sende et medlem af kongehuset derop som statholder, nemlig den unge prins Christian Frederik. Så vanskelige var forholdene, at prinsen for at slippe til Norge måtte lade sig smule over Kattegat i en fiskerbåd, forklædt som fisker. Men han kom til Christiania. Han fik her en strålende modtagelse. Han vakte tillid. Og så i januar 1814 kom den forfærdelige meddelelse. Kong Frederik havde afstået Norge til Sverige. Den danske regering havde fastholdt sin alliance med Napoleon til den bitre ende. Man stod fast sammen med kejseren under hans sidste forsøg på at hævde sit militære herredømme på de tyske slagmarker. Men det gjorde Sverige ikke. En tidligere fransk general, Karl Johan Bernadotte, havde som svensk tronfølger taget ledelsen i landet. Han vendte sig målbevidst mod sine tidligere landsmænd, og da Napoleon var slået af England, Rusland, Østrig, Preussen og Sverige i forening, lod Bernadotte sin hær marchere mod Danmark for at kræve sejrens løn, Norge. Den danske regering bøjede sig for Bernadotte uden sværslag. Men i Norge udbrød der oprør. Skulle unionen med Danmark falde, ville man ikke bytte den bort for en svensk konge. Man rejste kravet om et frit Norge. Lederen af denne frihedskamp blev prins Christian Frederik, som viste sig at være en folketaler af Guds nåde. Han flyttede sit hof til Eidsvoll, en hovedbygning ved et gammelt jernværk, et halvt hundrede kilometer nord for Christiania. Og til Eidsvoll indkaldte man omtrent 100 delegerede fra hele Norge.
De mødtes i påsken, gik til gudstjeneste i Eidsvoll Kirke og aflagde her ed på, at ville give Norge en selvstændig forfatning og en fri forfatning. Og dernæst mødtes de i den store sal i Eidsvoll hovedbygning, og her sagde prinsen: "Skulle nogen fortælle eder, at Norge ikke kan bestå som en selvstændig stat, der luger kærlighed til fædrelandet dobbelt højt i jeres bryst. Med høj følelse af eget vær har det hele folk i Herrens templer aflagt den højtidelige ed at hævde Norges selvstændighed. Denne ed skal I besegle, trofaste nordmænd, ved at grundlægge den regeringsform, under hvilken I vil leve." Det fortælles, at maleriet, der dekorerede væggen, en nøgen Venus, distraherede medlemmerne af forsamlingen så stærkt, at man måtte tage billedet ned. Men i øvrigt var forhandlingerne seriøse nok. Man måtte skynde sig, for der var ikke meget tid at give væk af. Resultatet blev da Eidsvoll-forfatningen, ikke just nogen demokratisk forfatning, men dog en liberal forfatning, som gav stemmeret til grundejere i byerne, til selvejerbønder og til embedsmænd. Det var nok den frieste forfatning i samtiden, måske lige bortset fra den amerikanske forfatning, som man i øvrigt havde skelet en hel del til. Og så den 18. maj 1814 var det hele færdigt. Prins Christian Frederik blev valgt til Norges første selvstændige konge siden middelalderen, og man kunne fejre den første Eidsvoll-dag med glædesudbrud og kanonsalutter. Og dernæst fulgte skuffelserne. For i et Europa, der stod samlet omkring Napoleons faldende Frankrig, var der ingen plads for norske separatister. Nordmændene blev overladt til sig selv og Karl Johan Bernadotte og den svenske hær. Denne gang blev der kæmpet, men ikke ret længe. For Bernadotte var trods alt villig til forhandling. Kong Christian Frederik måtte naturligvis forlade sin nyvundne trone, og Norge blev forenet med Sverige i en union, men Eidsvoll-forfatningen bestod. 1814 blev et skel i Danmarks og Norges historie. Der endte den mere end 400 år gamle union mellem disse to riger. Det er nyttesløst at begynde at spekulere over, hvorvidt denne union kunne have overlevet Napoleonskrigene eller endnu længere. Der er løbet så meget vand i stranden siden, og Norge har oplevet endnu en unionsopløsning. Men 1814 blev i hvert fald et markant skel i Danmarks historie. For med tabet af flådemagten fulgte også tabet af Norge, og dermed muligheden for at genopbygge flådemagten. Og dermed var Danmark reduceret fra at være en tredje rangs stat til at blive en fjerde, femte rangs stat. Men det skulle vare endnu et par menneskealdre og et par krige, før denne bitre sandhed for alvor trængte ind.